Hils på Edith. Hun har brug for støtte og hjælp i hverdagen fra sine pårørende og fra personalet på plejehjemmet. Som pårørende til Edith har jeg mange spørgsmål og opgaver. Hvordan får jeg information om alt det, som jeg skal vide og bør gøre? Hvordan kan jeg koordinere med personalet og mine andre pårørende? Hvordan klæder jeg bedst personalet på til at vide og forstå, hvem Edith er? Personalet har også en del opgaver, som de skal holde styr på, og som de skal koordinere og kommunikere med beboere og pårørende om. For eksempel i beboerens bolig, hvor telefonen ringer, eller hvor der ligger et stykke papir med en besked fra en pårørende. På kontoret, hvor personalet taster borgerens livshistorie ind på computeren. På gangen, hvor plakater og lister med tilmelding til arrangementer bliver hængt op. I personalerummet, hvor en notesbog bliver opdateret med ting, som personalet skal huske at gøre. Eller når dokumenter og brochurer bliver givet til pårørende om vigtige og relevante ting, som de skal håndtere. Det tager tid og skaber usikkerhed og dårlige vilkår for samarbejdet, når vi mangler viden og kommunikerer på ustrukturerede måder. Det går i sidste ende ud over Edith, som vi alle prøver at gøre det bedst muligt for. Hils på Kintella. Kintella er en sikker og lukket digital platform, som samler alle gøremål et sted. Lav et opslag og fortæl om hverdagen ved at dele beskeder, video og billeder. Koordiner aftaler og aktiviteter i kalenderen og tilmeld dig arrangementer, som personalet har inviteret til. Opdater og del informationer i livshistorien, så alle ved, hvad der er vigtigt for borgeren, fra tidlige minder til hverdagens behov. Find relevant information i filerne, som personalet har lagt ind under dokumenter. Og inviter flere pårørende ind i samarbejdet og styrk relationerne. Med Kintella kan alle samarbejde på en nem og sikker måde. Pårørende har adgang til den nyeste information. Personalet kan bruge tiden mere effektivt og samtidig styrke den direkte kommunikation. Det hele er til glæde og gavn for borgere som Edith.